Nej, ikke nu. Vi skal lige have den der væk. Den er i gang. Den er i gang. Okay. Bare tæt den. Bigfoot. Hvorfor tager du det der? Det er væk. Og så? Kom så det. Den bliver med. Fucking homorøg. Der er nogen tilbage. Og så tænder vi lige de sidste. Spændende. Oh my god. Det mislykkedes lidt, men ellers så var det perfekt. Nej, der er 2 mere. Der er 2 mere. Der. Det er dem, vi har trådt på. Okay. Det er lidt hurtigt her. Kom nu væk. Og det var det. Og hvor er det? Lige den smag eller hvad her? Okay, så laver vi her. Anes? Bare luk. Hvordan? Tryk på den der knap der.